Er det meget spændende? Selvfølgelig. Det synes du. Skal vi til optagelsen? Om hvad? Ja, men så kan vi op og sige. Finde en ny sang, vi kan synge. Nej, det er Baby, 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 Så kæft, hvor du synger godt. Jeg synes det. Så har man lige fået at vide, at man er blevet optaget på et eller andet. Bedre kunne det ikke være. Til Libanon, 14. juli. Hyggeligt. Det er Christina, hun er bare. Du har med sådan en video, vi så klart for mig. Selvfølgelig. Okay. Er jeg meget spændende at glo på? Men vi skal lave en til video. Det gider jeg ikke. Jo. Jeg vil ikke have alt på Facebook kan se mig. Vi skal synge baby. Det gider jeg ikke. Jo. Vi kan ikke rappe. Og det gamle rap kan vi jo næsten. Og Christina, den kunne sgu heller ikke rappe. Nej. Så derfor skal vi. Er du med? Lige in your face. Jeg kan ikke lide mig. En rejse. Ej, hvor er der god kvalitet med resten af rejser. Ej, hvor er det flot. No! Jeg elsker Nicole. Jeg elsker. Så spiller vi lige og skriver det nyt igen, ikke? Du kigger på. Eva, hvorfor giver du ikke med sletter? Fjern. Kunne ikke skjule over. Nå. Jeg elsker Nicole. Siger bare, de elsker hende. Du har også bare skrevet plus R. Det gør jeg til, hvis jeg ikke gider at skrive. Elsker. For er det en god kvalitet. Se til mig, er ikke bare Lexi. Vi skal bare se verdens lækreste dreng. Lige lidt. Skal jeg se verdens lækreste dreng. Ved du, skal vi se verdens lækreste dreng? Lige her. Han er lækker. Han har en lille bælle lige der. Ja, han har lige bælle. Han har sygt. En lille bælle lige der. Han er lækker. Der er flere. Der er også. Så stå lidt tilbage. Så skal man se ham lidt. Han er lækker. Der er en old school. Se, der har en old school. Old school? Ja, du ser da sådan klart. Du vil ikke se, hvad jeg lavede på min computer. Jeg lavede sådan, hvor jeg også sidder sådan. Og så har jeg sat dem sammen. Også det der, hvor jeg også smiler. Der er bare helt nede i huden. Er han ikke sød? Living in my own world. Didn't understand. Ej, jeg har fået sådan noget SingStar med High School Musical til min Wii. Det er hyggeligt. Ja, så er jeg mega god til det. Han har bare min kommentar henne, og min typen skørt om. Ja, det er sådan jeg spiller. Wow. Undskyld. Det er snart sådan lidt. Hvad skal vi kigge på, hvis jeg skal til at stemme? Jeg vil ikke se noget. Du er på den. Jeg vil ikke se noget på grund af dig. Hvad er det? Hvad kan jeg se? Au! Undskyld. What's going on, guys? John M. Chu here, the director of Justin Bieber Never Say Never. Vi kan være ikke på det der. Lad være. No, listen to Joe's favorite song. She was wrong. I don't know. Det er en remix. That should be me. Jeg har godt hørt. Det er jeg ikke. Det vil jeg lige. Nå, så har jeg ikke hørt den, for jeg kunne den ikke. Nå, Colin. Den der video, den kan